Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 skrivebord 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 dør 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 etage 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil skrivebord skrivebord dør dør etage etage blomst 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 vind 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 lektie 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 krit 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 studerende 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 stol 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 læme læme læm læm hånd hånd hånd
hånd, ben, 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 fod, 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 blomst, blomst, ven, ven, lektie, lektie, krit, krit, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, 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 øj, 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 næse, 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 ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 slik, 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 ansigt, ansigt, øj, øj, næse, næse,
Øer. Øer. Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt.
Tæt. Tæt. Tæt. Komme. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortæl. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Tæt. Tæt. Komme. Komme. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortæl. Fortæl. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Blæv.
terninger, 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 koge, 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 koge. Bage sted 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 vil have vil have vil have vil have tro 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 gør hjælp hjælp vær godt vær godt lave lave terninger terninger koge koge bage bage sted sted vil have vil have tro tro købe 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 løb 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 dans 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 spille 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 fangst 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 svømme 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 skære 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 tegne tegne tegne
Tegne. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Købe. Købe. Løb. Løb. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Via. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask.
Have på. Have på. Være. Være. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor?
Hvor? Hvor? Hvor? Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Sød, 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 sød. Hvor, hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Snavset.
tør, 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 våd, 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 våd. Hurtig, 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 langsom, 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 langsom. Godt, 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 dårlig, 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 dårlig. Stor, stor, lille, lille, ren, ren, snavset, snavset. Tør, tør, våd, våd, hurtig, hurtig, langsom, langsom. Godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, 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 hårdt. Let, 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 let. Høj, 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 høj. Lav, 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 lang, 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 lang. Kort, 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 gammel, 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 gammel.
Færdige. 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 Rik. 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 Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Færdige. Færdige. Rik. Rik. Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul.
gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, delfin, elefant, elefant, ged, ged, slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 knæ, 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 tilbage, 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 an, an, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, tand, tand, mave, mave, knæ, knæ, tilbage, tilbage, albu, albu,
Albue. Albue. Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Læger. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Mor. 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 Albue. Albue. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn.
søn, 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 tante, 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 tante. Onkel, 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 nevø, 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 nevø. Skoleforsyning, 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 taske, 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 taske. Forældre, forældre, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, datter, datter. Søn, søn, tante, tante, onkel, onkel, nevø, nevø. Skoleforsyning, skoleforsyning, taske, taske, blyant, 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 blyant. Lineal, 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 lineal. Penalhus, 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 penalhus. Viskeleder, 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 viskeleder. Notesbog, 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 notesbog. Saks, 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 lim, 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 lim. Morgenmad, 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 morgenmad.
Frokost. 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 Aftensmad. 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 Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag.
grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, kasket, stoler, stoler, jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 fodbold, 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 undersøgelse, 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 jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, ankomme,
Ankomme. Ankomme. Afslut. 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 Punkt. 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 Lea. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Lea. Lea. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lav og mad.
Lauermad. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lauermad. Lauermad. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Lave om. Lave om. Låne. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Tage.
Pause. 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 Kontakt. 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 Låne. Låne. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Føle. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Føle.
følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Smil. Smil. Grine. Grine. Søvn. Søvn. Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sætte. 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 Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer.
Passer. Passer. At vise. At vise. At vise. At vise. Sæt. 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 Post. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. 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 Lila. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist.
Trist. Trist. Trist. Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Billig.
Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Sy. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy.
lige, lige, sikker, sikker, tørstig, tørstig, tyk, tyk, tynd, tynd, svag, svag, stærk, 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 begge, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, baglæns, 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 bag, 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 måske, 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 aldrig, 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 temmelig, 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 sammen, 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 stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om, baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig, temmelig, temmelig, sammen, sammen,